Hej, velkommen til. Jeg hedder Bjarne Hansen. Jeg er applikation- og salgssupport hos Durock Machine Tool. Vi har åbent hus her i Randers, og der har vi valgt at tage Karm Assist fra CloudNC med. Karm Assist er en slags AI, som kan hjælpe en med at få programmerne fra til 80% tæt på, at de kan køre. Man tager en stepfil, man putter den i et skruestik, man beskriver et råmateriale, og så vil den generere automatisk vil den generere processer til emnet. Man kan så simulere det og køre det direkte på sin CNC-maskine. Der hvor jeg ser, at man kan bruge Karm Assist til flest ting, det er de virksomheder, hvor det er sådan, man laver små eller mellemstore ordrer. Der hvor det er sådan, at programmeringstiden den er høj, men at man godt vil og der er meget få emner at dele programmeringstiden ud på. Det er også godt til prisgivning, når det er sådan, at man skal give en skarp pris til en kunde. Nu vil jeg lige vise, hvordan det er sådan, at vi bruger Karm Assist i virkeligheden. Så vi starter med at importere en stepfil. Den har vi her. Så importerer vi et skruestik. Så kører vi skruestikket op til der, hvor den skal spænde. Det er 191 mm. Så er der 1 mm under. Der kommer en planspån ovenpå og 4 mm under. Hvis jeg fluer ind til det her, så henter vi en CNC-maskine. Det kan være vores DVF 6500 med Siemens. Og så tager vi og vælger parten, vi skal køre på. Vi skal beskrive noget stok. Der er 1 mm plantillæg oppe på toppen. 85 gange 85 kommer den hjem i, og vi saver den på en længde, der er 63. Så skal vi have addet en fikstur. Den har vi her. Og så har vi faktisk klaret det i Mastercam, som vi skulle. Nu skal vi starte vores Karm Assist. Og inde i vores Karm Assist, der vælger vi, at det er 3+2. Og så vælger vi et værktøjsbibliotek. Og så trykker vi OK til det. Og så begynder den faktisk at generere værktøjsbaner. Det her emne her, det tog 1,5 minut at generere værktøjsbanerne. Der er 13 operationer her. Der er godt nok lige 2 stok her, som også er blevet lavet til en restbearbejdning. Og hvis det var sådan, at det havde været et mere avanceret emne, så kunne den også sagtens have klaret det. Det har bare taget længere tid at kalkulere, men jeg har prøvet at teste det, og der har vi været helt op på 90 operationer på under et kvarter.